godt lide morgenmad. Jeg elsker bare morgenmad. Det væltede. Jeg må hente en klud. Den er indenfor. Gider jeg simpelthen ikke. Tallerkenen smuttede lidt derovre. Der sker så mange skøre ting her i mit hus. Nå. Nej! Ikke nu det hele! Jeg dør. Nå. Må jeg hellere samle ind igen. Sådan. Ja, lige se. Værsgo, her er der noget. Ja, det er meget fint. Jeg ved godt, jeg kan hvor er det et hundekig? Værsgo. Jeg er indenfor i mit hus. Den stige, den fylder. Sådan. Jeg tror lige, jeg vil se lidt fjernsyn og fjernsynet der. Der er fan på Jam. Og nu kysser de. Ja. Nej, nu væltede den her puste ting her. Lige meget. Ligger lige oven på mit værelse. At man kan sminke sig. Sminke. Se, nu har jeg læbestift på. Jeg får lige op. Sådan. Se, det er mit toilet. Jeg skal godt nok meget pølle. Pølle. Tisse. Nu vil du stigen på mig. Prutte. Nå. Nu lukker jeg lige lokummet. Nej. Den skulle også om på en lur og købe ind.